Ja, morgen dog. Jeg står her på Hawaii, og jeg bringer en hilsen til jer derhjemme. Vi har nu været i gang med vores turné i snart 4 måneder, og vi er over halvvejs, så vi har været igennem hele USA. Vi startede i Washington og New York, og så har vi været i små byer som Thailand, 1200 mennesker, og vi har været nede ved den mexikanske grænse. Og nu står vi heroppe på Hawaii, hvor vi har træningslejr. Så vi træner sådan på skift om dagen, så om aften får vi sådan en god 5-6 timer. Og resten af tiden kan vi bruge på at hygge os, så vi har nogen, der er ude at surfboarde, der er nogen, der har sprunget faldskærm og ude at dykke med hajer og kigge på hvaler. Så der sker lidt af hvert, og vejret det er herligt. Så sent som i aftes, der rendte jeg rundt klokken 11:30 om aftenen i shorts og ingenting på overkroppen, mens I står derhjemme og fryser. Så det er skide godt. Og herefter der rejser vi over til Australien og Singapore, Kina og Japan og så hjem til Danmark, hvor vi skal give en opvisning i Vojens den 18. maj. Og der synes jeg helt klart, at du kan komme og se os. Det bliver mega fedt. Og fordi jeg der er lyst, sådan, som er rigtig spændstig, så vil jeg da utrolig gerne tage med nogle af jer ud og springe i Vojens svømmehal, ligesom jeg gjorde da jeg var 14. Så I kan finde mig på Facebook, hvis det er, i Højen, og så kan vi arrangere noget. Det kunne være mega fedt. Ja.